Velkommen til University College Lillebælt. PIO, også kaldet pædagoguddannelsen i Odense. For dig, der mangler spænding i dit liv. På PIO, pædagoguddannelsen i Odense, kan vi tilbyde mange spændende fag. Blandt andet natur og teknik og værkstedsfag. Man kan også udfolde sine kreative evner i billedkunst. I Irart styrker vi sammenholdet og arbejder med sundhed og motion. Vi har også et velfungerende motionsrum, hvor du kan træne mullerne. På PIO kan du også udtrykke dine kunstneriske evner med blandt andet drama. At være eller ikke at være? Det er det store spørgsmål. Udtryk. Og musik. Her slutter vores fantastiske reportage så fra PIO, pædagoguddannelsen i Odense. Jeg håber, I synes, det har været spændende at se alle de fantastiske kreative fag, vi har. Så nu er det bare med at fatte pinden og skrive en ansøgning.